godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er land på den danske Brumbærs, min kanal. Velkommen til. Det er onsdag morgen. Det kan også være, det bare onsdag morgen. Det kunne det også sagtens være. Der er børn, der skal hente, så der er forældre, der skal på arbejde. Jeg ved ikke lige, hvorfor forældrene de skal blandes ind i. Det er sådan, det er kun børn, jeg kører med, så det er et eller andet sted. Fuldstændig lige meget, hvad forældre de skal. Om de så skal sidde hjemme og spille Yatzy hele dagen lang. Så skal de have lov til det, de der slemme forældre der. Jeg har, som sagt, som jeg sagde i går, tænkt over, om vi bare kører almindeligt i dag. Og det har jeg virkelig overvejet. Men jeg har også lidt, det kunne være fedt at have en statistik, der var positiv og god. Så kan man godt smadre den med en enkelt dag, og det tror jeg snildt, man kan gøre. Så jeg tænker lidt, at vi fortsætter med det gode brændstofforsøg. Og starter simpelthen på 100 eller 99 liter. Og så går den stille og rullende ned af, sådan som man nu bruger motoren. Det var faktisk lidt fast. Godmorgen og velkommen til. I dag der tænker jeg ikke udelukkende, det skal dreje sig om brændstof, men det skal det også lidt. Fordi jeg synes, det er lidt skægt med det her. Jeg personligt synes, det er lidt skægt. Og det giver mig noget at gå op i på min arbejdsplads. Det giver mig noget fornyelse. Det giver mig noget spænding. Og du skal dele nemt tige stille, når far han sidder og snakker. Og jeg har noget ved den radio, der jeg skal have pillet ved at få ud af. Fordi den skal jeg ikke komme og poppe ting og sager ind midt i min musik, så sidder jeg og bliver frustreret over, at jeg ikke kan høre min musik. For jeg vil høre min musik, og det er derfor, jeg sat min musik på. Ellers havde jeg nok sat radioen på, hvis jeg hører radioen, ikke også? Og så bliver jeg gal over det også. Jamen, der skal ikke så meget til, Brian. Han bliver gal over næsten ingenting. Det kan Brian rigtig godt lide. Brian kan godt lide at blive gal. Men han kan også godt lide at være glad. Han kan også godt lide at være positiv. Han elsker faktisk at være glad og positiv, fordi det er bare lidt sjovere. Det er bare lidt sjovere. Jeg prøver lige at sætte mikrofonen et nyt sted i dag også. Vi prøver lige lidt forskelligt. Nej, det er ikke forskelligt, Brian. Det er ikke forskelligt. Vi har bare flyttet den derfra, herned. Fordi jeg har lagt mærke til, at når jeg snakker herover, så... Men nu har jeg så heller ikke nogen jagt på, så nu kan den ikke mumles, som den kunne før. Det kunne den nemlig før, og det var mega træls. Og der lagde jeg ikke mærke til, at gearne de kom op over 2.000, før jeg egentlig hørte det. Fordi jeg sad og snakkede med jer. Vi skal skifte hernede omkring 1.800. 1.800, der skifter vi. Yeah. Busse mere. Er det busse dame? Nej, det er bare en over for spar. Jeg er på vej ud for at hente første skolebarn, og så er jeg sådan set startet på dagen. Og jeg er kommet afsted hjemmefra i semi-fornuftig tid. Den siger 41 nu, og nu ved jeg ikke, hvor mange minutter jeg har optaget, så det kan jeg ikke engang svare på. Jeg plejer at registrere, når jeg sætter mod i køretøjet. Det er fuldstændig korrekt. Men så er vist 35, da jeg tog hjemmefra, så jeg tænker, det er ikke helt ved siden af. Vi ses senere. Det er bare, jeg sammenligner det lidt med dengang, da mikrofonen den sad heroppe. Den sad her på selen. Jeg sammenligner det lidt med. Og jeg synes ikke, der var en stor forskel på, om den sad der, eller om den sad der og kiggede nedad. Fordi den er omnidirect, eller hvad de kalder det. Så det vil sige, at den optager i sådan en kugle rundt om sig selv. Så om den sidder der, det tror jeg ikke, det gør det store forskel. Så er jeg for sig, hvad jeg skal sige. Tror jeg. Vi ses senere. Hej så på dag, så. Ja. Mig og den her bus er vi stadigvæk enige om, hvordan tingene skal køres. Jeg har samlet børn op, jeg har sat børn af, og jeg er ved at miste... Jeg mistede en i går, som vi sagde farvel til. Jeg ved ikke, om den skal køres i skole på onsdag, eller om den skal køres i... eller ikke i dag, men i morgen. Og jeg ved ikke, om den skal køres hjem på torsdag. For den indgår stadigvæk i mit... Så det er kommunen ikke for rettet op på. Og så kunne jeg forstå på det hele, at der er en større dreng, han vil gerne køre noget knallert. Han vil også gerne fratages ruten. Men jeg ved ikke, om det er noget kommunen eller noget, de har gang i. Men han sagde, at han i hvert fald har kontakt med, hvis det var, han gerne vil køre. Så knalder den drille eller et eller andet den stil. Og nu er kommunen og skolen altså ikke de mest effektive hurtige til at... fordi... Ja. Grunden til, at jeg siger det, er fordi, at den... dreng, som jeg snakker om nu, der er stor, der gerne vil køre knallert. Han har på et tidspunkt ikke kunne få kommunen til at fylde ham ind om mandagen. Så i princippet så fik jeg ikke penge for at køre ham med ham om mandagen. Men jeg vidste, at han skulle med i skole, fordi jeg havde jo kontakt direkte med ham. Og skolen havde ikke forstyr på det, og kommunen havde ikke forstyr på det. Og så sagde jeg, bror, vi er nødt til at gøre noget. Og så ringede jeg til Øbefyrsten, og Øbefyrsten sagde, det er skolen, der skal gøre det, og du bør ikke køre ham. Nej, men jeg kan heller ikke lade ham ikke komme i skole, vel? Det vil jeg have det dårligt med. Igen, så gør man noget af sit gode hjerte, ikke? Men igen, så er der så mange andre gange, hvor vi har nogle afmeldinger eller sygemeldinger eller et eller andet, som vi alligevel får penge for i sidste ende. Fordi at de ikke når ind til kontoret, altså ikke vores kontor, men deres kontor. Og så får man forgæves for den, eller man får et eller andet kompenserende for det. Jeg ved ikke lige med de her fastruter, hvordan det foregår der. Jeg er på vej over for at tanke, og det vil jeg så gøre nu. Og jeg har svært ved at få den under 10 dage.
Nu ligger den så godt nok på 9,7 lige nu og her. Det hjælper heller ikke noget, at vi kører højt i omdrejninger. Og så kommer der en bil ræsende. Der kommer to biler ræsende bagved. Og det hjælper altså heller ikke noget, når man forsøger at lave brændstofbesparelse. Jamen, jeg kan godt blive lidt træt af det her, fordi man vil gerne spare brændstof, men når det kræver så meget af en, som det gør, for at køre lav brændstofforbrug. Jeg var træt i går under de gange, hvor jeg redigerede, og jeg gik ikke sent i seng. Jeg stod op til normal tid, og det synes jeg, det er forfærdeligt og frustrerende, at jeg kan ende med at blive træt af at sidde og bruge mit hoved på at registrere anderledes. Men igen, det er en udfordring, og jeg kan lide den. Godt lide at blive udfordret på mit arbejde, men altså, jeg synes, det er sjovt, at ting, de gør en mentalt trætte, når man lige pludselig bearbejder det på en anden måde. Det synes jeg er lidt fedt. Men jeg er på vej over for at tanke noget brandstof, så det gør vi lige. Vi tyrer lige over og tanker noget brandstof. Jeg fik tanket, jeg glemte at optage over derovre. Og det var da pøls. For helvede, hvor er jeg træt, mand. Og jeg gik til i seng. Nu kommer jeg så hjem til indkørslen, og den står på 9,1. Og jeg er bare så glad og alt muligt. Så kører jeg lidt fremad, og så rykker jeg den opad mod, og så lander den i neutral. Og så tænker jeg, så bakker vi jo. Og så bakker jeg ikke alligevel, fordi den lander i neutral. Og så kigger jeg ned på displayet, og siger, og så rykker den opad igen, og så skal jeg jo træde på bremsen også. Så der ender jeg faktisk med at gå fra 9.1 til 9.2 igen, så nu står den på 9.2. Kæft, det er træls. Man var lige nede og kys the sweet one. Men ja, det kan jo også bare være lige meget. Jeg har overvejet at lave det, at spørge bossmanden, om han ikke har lyst til at se noget fornuft i det. At Hvis vi nu tager og laver det til en form for konkurrence, uden at være konkurrence. Men der er nogle præmier i enden, sådan så folk faktisk begynder at gå op i det her brændstofbesparelse. I stedet for bare at sige, i stedet for at han sidder inde på kontoret og hisser sig op over, at vi alle sammen vi kører dårligt og rådende og sådan noget. Der skal jo belønninger til, det ved vi alle sammen. Der skal belønning til, for at du kan se en fornuft i, at det du gør, gavner nogen eller noget. Så der tænkte jeg sådan for store busser, måske for Combardo busser. Jeg ved ikke, hvor mange præmier han skal have gang i. Men man kan i hvert fald ikke sige, at de store busser, de jo bruger 400 liter eller 800 liter. Det er jo ikke super godt. Nu lader jeg ikke mærke til, hvor meget jeg har tanket derovre, så det kan jeg heller ikke engang prale med. Så sige, den plejer at stå på 26. I dag der stod den kun på fitner. Yberfyrsten har sendt mig en besked om, at hende pigen på jul over for Suldrup skal ikke med i dag. Trods at jeg havde fået information om, at den lille pige for den der, skal du have arten, så skal du have skørping. Så det vil være en standard for min søndag, eller for min onsdag. Så er der lille bruf. Der er en lille bruf der. Vi slår lige musikken herovre. Hej med dig, lille bruf. Og vi sidder med i bruf. Og lille baby bruf. Og lille baby bruf. Hej med dig. Det var godt, så gør vi lige sådan her. Det er bare fordi, hver gang jeg klør hende, og min fod ikke er ved siden af hende, til at holde hende på plads, så rejser hun sig op, fordi hun vil ikke lige kæles der. Jeg vil gerne kæle der. Det er der, jeg vil kæle. Hvis du vil have noget kæl, så kan du få det kæl der, og ikke andre steder. Din lille sønderbuff. Ikke også? Ja, så hold op med det pjat der, dit sadderbuff. Og din lille sadderbuff. Nå, så nyd den kæl, du får, din lille sadderbuff. Eller jeg tager dit flæsk, og så stikker jeg af med dit flæsk. Og så ser du aldrig dit flæsk igen. Hvor har du dit flæsk hen? Dit flæsk der. But. Værsgo. Sure lille buff. Der vil have kæl, man gider fandme ikke betale for. Det er jo ikke i orden, skal bare smage altså, den lille buff. Bare smage den lille buff. Så man skal kun trykke én gang. Det er imellem smart. 17 grader udenfor. Vi aner ikke, hvad den siger indenfor. Lad os se på. Og 29 grader. Det der, det skulle jeg bare have gjort for en halv time siden eller sådan noget andet. Jeg er på vej over efter min lille pige. Og jeg har været inde og kigge efter de her solbriller her. Jeg tror ikke, de eksisterer længere. Eller også så er det bare, fordi jeg ikke har tastet det rigtige nummer ind. Eller et eller andet. Jeg har forsøgt at kigge efter det på internettet, og det gik altså ikke særlig godt. Men der er en masse, der minder om det, og det er sådan set selve hovedformen, pasformen, jeg gerne vil have fat i. Fordi jeg synes, det er rart, at solen kan altså ikke komme ind i mine øjne herfra. Det skal jeg virkelig sidde mærkværdigt, for at det kan lade sig gøre. Og hvis jeg så kunne få nogen med stålfælge, skulle jeg til at sige, stålramme. Altså lave det af metal, så skidtet ikke knækker her og der, så tror jeg egentlig også, at vi er godt på vej. Vi er godt i gang, vi er godt
det er nok den rigtige retning at gå, tænker jeg. Og det vil jeg gøre. Så det vil jeg tage ud og kigge efter, eller jeg i hvert fald gøre det ind på nettet, fordi at, det er under sikkerhedsbriller. Jeg har været nede i en Louis Nielsen butik, og de var nærmest bare sådan helt, altså det er en brilleforretning, men vi er stadigvæk mongoler, vi kan ikke finde ud af det er en beskyttelsesbrille, kan I ikke bare bestille dem eller sådan? Hej, gør vi ikke. Der er ikke styrkeis. Vi kan ikke arbejde. Ej, nu holder jeg kraftedet mig op. En brille for helvede, der er en brille, ikke? Nej, det er tydeligvis ikke. Jeg er på vej op efter min lille pige kl. 12. Skolebarn der, I ved nok. Ja, så ser du lige at få fingeren ud, mor og far, i stedet for at køre rundt i byen og hilse på alle. For helvede mig. Nå, så fik jeg en finger ud af startkammeret der. Jeg er den, der fiser op efter hende, og så må vi jo se, om der bliver mere brillesnak, eller om der bliver mere brændstofsnak. Jeg er interesseret i at vide, hvordan det ser ud her med det her brændstof her. Det, du kan glemme, katter. Den var hele tiden gas op, også selv når den er kold og varm. Altså, den er kold, men har stået i solen, og bussen er mega varm. Den er nok koldt ned under hjælpen, hvor motoren ligger. Jeg ved det ikke. Vi ses senere. Det var så meningen, at vi skulle have den lille pige på jul her et eller andet sted. Og det snakkede Ylfyrsten så om, at det lykkedes ikke. Fordi de har ringet og meldt dig afbud. Så det er fint nok. Det er super. Det er jeg glad ved. Det er godt. Jeg har det godt med det. Det næste, det er, at jeg lige kørte den lille 12-pige. Og vi sad og hyggesnakkede og noget om nogle forskellige ting og sager. Hvor hun så nævner lidt omkring sin far. Og hun synes ikke, at hendes far er den kønneste. Og så sidder jeg og griner sådan lidt og så siger, hvad er det så slemt, at han er sådan et trafikuheld, der ikke er færdiggjort, eller hvad? Og så sad hun bare, så var hun bare sådan helt flad og grint. Men hendes mund startede op i åben mund og polyper, det var simpelthen... det var simpelthen så godt, den havde hun ikke hørt før, så det var rigtig fedt. Jeg har snakket med hende, vi hyggede, og vi er nede på 9,1, vi er oppe på 9,2, for nu er vi modvind igen. På vejen over, der havde vi rigtig meget medvind, så det var nemt at komme op af, eller nedad hedder det, i brændstof. Og vi skal over og køre nogle skolebørn over i Arden, og så skal vi til Skørping efterfølgende. Så det vil sige, at jeg kan faktisk køre hjem nu, og så lige holde stille ind til klokken 13.30, tror jeg det er. Så jeg har en time derhjemme godt og vel, så det er cool. Så det kører vi hjem og udnytter. Og hygge os med det. Og så får jeg lige redigeret lidt. Vi ses senere! Jeg er på vej over til Arden Skole for at hente brødre og søstre, der eventuelt skal hjem derovre fra. Det er sammen, jeg har kørt den tur en gang før. Men det er tre forskellige familiegrupper, hvis de alle sammen er der. Og ellers så er det bare dem, der nu er der, så kører vi dem hjem. Og så er det over til Skørping Skole, tænker efterfølgende. Jeg smider noget luft på og får noget kulde ind. Og så, eller 31 grader, det er pænt varmt, ikke? Så vi ses senere, og så håber jeg på, at vi har fået bragt temperaturen lidt ned. Jeg vil stærkt anbefale, at du lader være med det der, når du ikke engang kigger dig ordentligt for, søster Lavkage. Spørgsmålet er, skulle jeg have bremset? Var det min fejl? Eller nej, det var det ikke. Det var hende, der ikke orienterede sig ordentligt. Jeg dyttede for at gøre hende opmærksom på, at jeg kom, så jeg ikke behøvede at sejle ind i siden på hende. Men jeg kunne godt have stået på bremsen, selvfølgelig kunne jeg det. Men jeg har sådan lidt, det var rart nok for sådan en person at lige få et chok, og så lige, det var dumt, at der ikke orienterede dig ordentligt. Det var dumt, at der ikke også. Hvis du nu havde været snedig, så har du holdt rigtigt i stedet for at holde skævt, så du ikke kunne se en skid. For det var nemlig det, hun gjorde. Så jeg havde masser af vinkler og punkter, jeg kunne blive væk i for hende. Og jeg tænker nok, at jeg blev væk om bag sædet. Altså nakkestøtten der, så der kunne hun ikke se mig. Når hendes stolp den er så lille her, så sidder den jo fint deromme bagved, ikke? Det tænker jeg, det var det, der skete. Men jeg tænker, jeg vil hellere give hende en dyt, så hun lige... hold op! Hvor kom du fra? Oh my god! Jeg kunne også bare stoppe det, og så bare sagde... Det sker dagligt, det sker jævnligt, men jeg er bare så træt af at holde bag en. Og så især, hvis det er en snegl, ikke også? Hvis det nu er en fucking snegl, så vil det være endnu mere irriteret over, at jeg skal holde bag hende og vente. Når jeg ved, at jeg kunne være den første op og første over og hurtigst over, fordi jeg bare er sej. Ja, så sej. Prøv at se, hvor sej jeg er. Jeg er så sej. Så sej jeg bare. Vi ses senere. Den ligger rimelig solidt på en 9,3 lige i øjeblikket. Trods jeg har egentlig kørt sådan afslappet kørsel. Altså, jeg har ikke haft fokus, som jeg havde i går. Eller som jeg havde i morges. Eller hvad nu hedder det.
Det er nok mest dengang, jeg har kørt hjem. Men jeg kan også mærke, at jeg har modvind. Og så snart det snuden er mod vinden, skal jeg love dig for. Altså bang, så går op på fire. Næsten ingenting. Kig lidt med solbrille, overvej lidt et andet stel, fordi den her den knækker, men jeg er bare bange for, at den glas, der så er i, ikke er lige så mørk som det glas, der er her. Og så kan det jo lidt være lige møg, for jeg skal have et solbrille, der er mørk, eller også så overvejer en solbrille. Men jeg vil bare gerne have en solbrille, der sidder tæt ind til hovedet. Det er det, jeg godt kan lide ved den solbrille her. Og så er der anti-duk på. Så vil sige, uanset hvor meget du kigger på den, så kan den ikke duk. Den bliver aldrig bange. Det synes jeg er lidt mystifistisk. Men det er fint nok. Og det er så ikke helt rigtigt, fordi jeg har oplevet, at den er dukket. Men det er fordi, jeg kom ud i en kold bil, og solen stod op om morgenen, og så tog jeg dem på, og jeg havde det varmt. Bum, så var der fugt. Eller duk. Jeg er på vej over til Skørping Skole. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg skulle have været inde på det vognløb. Jeg hører nok noget fra Yberfyrsten om ikke så længe, hvor han så siger så Gabriel så sige, up, det har jeg glemt. Det har jeg så ikke helt glemt. Jeg har glemt lidt med vilje. Men det er det der med, at han giver mig de her numre og de her steder. Og så at jeg tænker til mig selv, at dem kan jeg da godt klare i hovedet. Det er da ikke det store problem. Og hvad skal jeg trykke det igennem for? Man kan ikke læse din skrift, skipper. Dimension, dimension, DJ's, kan jeg ikke se, hvad der står for delen, knej. Rød og blå går ikke godt sammen. Altså det gør det faktisk. Det er faktisk lidt forkert sagt, Brian. Rød og blå lys går rigtig godt sammen. Rød og blå skrift går ikke så godt sammen. Jeg kunne i hvert fald ikke se, om det så var skrifttypen. Det kan da godt være. Jeg tror, det stod et eller andet DJ. En DJ, kæft, Brian. Jeg kører over på Skørping Skole. Det der med at lokke sig ind i sådan noget der, ikke? Og så bliver man bare smidt af, så hvorfor lokke sig ind i det alligevel? Det er også derfor, jeg begyndte at lade være med at lokke mig ind i det. Fordi det giver ingen mening for mig. Ja, da. Og så er min egen, der hænger. Den kom der. Goodie. Jeg har afleveret en ud af to søstre. Og det vil så sige sig, at de er... Den ene var til eksamen, og det var derfor, at den anden søster ikke skulle med. Og jeg kører stadigvæk 9,3, trods at jeg forsøgte at spare på det hernede. Det var ligesom, det virkede ikke rigtigt for mig. Så jeg ved ikke lige, om bare skyde motoren. Gud, så bare høvle sådan en masse bønner i. Og det vil da være dumt, Brian, det rekylterer bare lige op i ansigtet på dig, så dør du bare helt vildt med dit ansigt. Ja, jamen det er sjovt nok ikke det, der sker i film, og det er ikke det, der sker i tegnefilmer. Det er sjovt nok ikke det, der sker alle andre steder end i virkelig verden. Fordi virkelig verden, den er bare nederen. Lorte verden, mand. Få det tøj på. Der står bare fire drenge oppe på en tennisbane. Helt uden tøj. Ej, okay, de har shorts og sko og strømper på. Men alligevel, de kan da lige få noget på den der lækre overkrop. Jeg kan også synes, at pigerne ikke står der og hænger ud. Jeg skal bare sige... Men uden tøj, det er for lækker! Eller hvad de nu gør, de der piger der. Jeg er bare på Skørping Skole for at hente mine skoleelever. Når jeg så har hentet dem, så skal jeg dele ned hjem, og så skal jeg bare ind og sidde foran fanen og redigere på PC'en. Jeg kan godt sige, at jeg har det varmt. At man kan have det så varmt, det fatter man ikke. Og jo, altså jeg forstår, altså jeg fatter ikke, at man skal have det så varmt, men jeg forstår godt, hvorfor jeg har det så varmt. Aircondition virker ikke! Og det er for dårligt. Det er man for dårligt. Jeg er den der smule, vi ses senere, når de der børn der, de så der U, B, C, D, U, F, G, H, J, Q, L, M, N, U, A, P, Q, S, T, U, F, X, Y, Z, U, O, 29 skal der stå, Socialdemokraterne, de skal have nogle løsninger, fix, sammen med alle de andre politikere, fordi de står der og fyrer tommelen løfter af, og så er der ikke nogen af dem, der overholder noget af. Hvad med at lave et valgløfte, du ved, der er test, eller du ved, der kan gå igennem, fordi at du ved, det er testet, inden du går til valg på det. Altså simpelthen lige smide det op ind i. Det kunne da egentlig være genialt. Tag din valgløfter, stil dig op foran talerstolen ind i det der store rum der, ikke, hvor de alle sammen sidder og stemmer. Og det er bare obligatorisk. Det er lovpligtigt at være der. Hvis du ikke er der, så er du fyret. Så er du færdig som minister. Du skal være der, fordi alle har brug for stemmen. Og så kan man så ud fra det, så har man sådan nogle valgløfter, man skal fremlægge for de andre. Og så skal de vedtage, om de vil stå ved dem, eller om de vil hjælpe dig med dem, eller om de vil lade dem gå igennem, eller om de kan se deres eget i det, du kommer med. Så på den måde, så er du allerede sikret, at dit valgløfte har større sandsynlighed og større chance for at faktisk blive vedtaget i det, der står derinde. Og du står og vil sige, mere vind på cykelstierne. Jamen okay, fanden. Det synes jeg kunne være genialt. Men jeg synes også, hvis man endelig skulle gøre noget, ikke, så skulle man tage... Når de kommer med nogle nye valgløfter, eller no... nej, ikke valgløfter, når de kommer med nogle nye lovgivninger, eller nogle ting og sager, der har noget med folk at gøre, vil vi have nye penge, for eksempel, så smid det ud på en sms-afstemning, og lad den gå ud til hele Danmark, undtagen, altså er du under 18, så skal du selvfølgelig ikke have den, men er du 18, så har du ret til at stemme, bum, dermed,
så er du vedtaget. Altså, det synes jeg egentlig kunne være ret genialt. Så kommer der bare sådan en sms, eller en app, eller whatever det nu må være, ikke? Men så kan du gå ind og så, de her lovforslag er kommet over den her uge. Du har mulighed inden for de næste 24 timer, eller et eller andet. Altså, senest en uge skal politikerne vente på at få deres svar, om tingene er vedtaget. Bum! Så er det da ikke bare regeringen, der bestemmer, så bestemmer folket jo også, ikke? Folketingsvalg. Folkevalg, ikke? Folke, ja, lige præcis. Folket skal ind og stemme og ind og afgøre noget. Og så kan vi så gå ind på den her app her, så kan vi sige, ja, lad os få nogle nye mønter. Og så bliver det så 49-51. Til nej. 51 til nej, ikke? Nå, så skal vi ikke have nye mønter. Så går vi videre. Skal Danmark have dødsstraf? Nu når vi kalder det livstid, ikke? Livstid, det er jo en fesen udgave, ikke? Så skal livstid være til livstid? Altså, når du dør, så er dit liv slut, ikke? Skal vi have det vedtaget i Danmark? Ja! Yeah, 100%, mand. Og så stemmer jeg det, og så er der en anden, der stemmer nej, og så er der en anden, der stemmer... Og så lige pludselig, bum! Så er svaret inde hos politikerne. Svaret er nej, vi skal stadigvæk ikke have dødsstraf. Nå, jamen fint. Så er der den næste lovforslag. Skal politiet have lov til at skyde folk i knæene? Ja, det skal de. Til dem, der ikke opfører sig ordentligt. Skyd lortet. Bang. Nak dem som en død hest eller en hest, der ikke kan bruges. Ud bagved. Pop. Jamen, så gør du faktisk dem til bøde. Ja, det kan jeg godt se. Jamen, så skal de ikke have lov til det. Nej, det duer ikke. Altså, små, hurtige valg, kort, forslag, bla, ikke noget svært, kompliceret, ikke tekster side op og side ned. Nej, hurtigt, nemt, bang. Lav det i videoform, et eller andet, som hurtigt forklarer, hvad det går ud på. Bum, så er der folkeafstemning, ikke så? Yes, dem der ikke gider, det er så dem, der stemmer blankt. Så kan man så sige, så er det nemmere for dem, der stemmer. Jeg synes bare, at ting skal nemmere og simpelgøres, når det er, at vi har de muligheder, som vi har for at simpelgøre ting. Hold op, du fik lige fyret en ordentlig gang mundhævel af der, din gamle hønes. Hønes. Ja, vi ses her. Bare fordi man ikke tror på valg. Du kan da godt tro på noget, du ved, der er der. Jamen, jeg gider ikke dyrke det. Jeg giver ikke det. Og det skal man passe på med at sige og sådan noget der. Men det er min holdning. Min holdning er min holdning, det skal du ikke blande dig i. Jeg blander mig heller ikke i din holdning. Det går begge veje. Og min far, han har også forsøgt at blande sig i min holdning. Brian, det er din borgerlige pligt at stemme. Du, sådan er det. Ja, far, det kan sgu godt være, men det har jeg egentlig ikke lyst til. For de gange, jeg har valgt, de gange, jeg har stemt, der viste sig, at den, der kom til magten, egentlig ikke overholdt det, den havde. Og jeg kan ikke med folk, der lyver. Jeg kan bare ikke med det. Så når de står og lyver, Mette Frederiksen og Helle Thorning-Schmidt og hvad fanden de tøser, de ellers nu hedder. Jeg stemte på dem, fordi de er jo lækre. Og så hørte jeg så nogle af deres valgforslag og tænkte, det kan jeg sgu da godt stå inden for det der. Det er okay, det er fair nok, det gør vi. Ja, det gør vi. Stemmer på lortet, så vinder det. Og hvad gør det? Ikke en ski af det, det har stået og lovet ude ved valgstederne og sådan. Nej, så skal man satanere have noget tæsk ud af numse. Og så gider jeg ikke at stemme, når det kommer til magten og de valgløfter, de har lavet og alt det pjat der. At det ikke kan vedtages og ikke gøres ved. Jamen, der er andre folk inde i... Ja, men så skal de sgu lade være med at stå og love den slags ting, som de har lovet. Så skal de bare holde deres kæft. Eller også så komme med det, som jeg foreslog lige før. At noget, hvor du fremlægger det for andre, og ser, om de egentlig vil støtte op om det. Så det er forberedt. De har lavet deres lektie hjemmefra. De ved, at det her, det kan jeg faktisk komme videre med i livet. I stedet for at stå og så sige, vi skal have, men det kan vi ikke få. Ja, I skal kraftedeme have en tæsk i jeres numse. Hun har da et dejligt smil, hende der. Det har han så ikke. Nå, vi ses senere. Det var en af de der valgplakater. Det er det eneste, jeg bruger de her valgplakater til. Det er bare at finde ud af, er der nogle babes, der er søde derude, eller hvad? Sidste år, der stemte jeg via terninger. Og så blev jeg sofavælger, fordi at terningerne... Altså, jeg havde sofavælger, jeg havde stemt blank, og så havde jeg... Var det tre forskellige kvinder, eller sådan noget andet, jeg tænkte, dem kan vi også lige stemme på. Så det gjorde vi. Og så det her musik her, det er jeg ved at være træt af, fordi... Det klipper helt vildt. Jeg ved ikke, hvad det går ud på, men det hakker helt vildt. Jeg synes overhovedet ikke, det er cool, det de har gang i. Overhovedet ikke. Jeg tror en gang imellem, når den her bus her, den drejer, så har den besluttet sig for, så låser. Nu kan jeg godt låse, nu vil jeg gerne låse, så låser jeg nu, nu låser. Jamen, jeg har ikke bedt om at låse, jeg synes ikke, du skal låse, jeg synes faktisk, du skal lade være med at låse. Der holder en anden vogn derovre. Hvad fanden holder han derfor? Eller hvad sådan holder han derfor? Eller et eller andet holder han derfor? Jeg har ikke set ham. Jeg holder øje med dig, fordi jeg vil ikke køre dig ned.
De famer svinger sådan af det. Kom nu, mamma, for helvede, mamma. Ja, det går stærkere end mamma, det der. Det tror jeg lidt, det gør. Ja, det var det mamma, der sagde det i med det der tørklæde og solbriller. Og så meget mamma. Jeg kunne godt skyde den af, men jeg gider ikke. Det lukker lidt af kaffekage, det der. Ja, sådan en flot far. GFG, mand. Møgspand. Og så siger vi selv. Så kører vi 91 km i timen, fordi det synes du er bedst, ikke også? Hvad den sådan gjorde, så det ikke mig. Den er påvirket af vind i dag, men jeg mærker det faktisk ikke ret på samme måde som den gamle køretøj. Det er faktisk lidt vildt. Har I set det der? Det lukker lidt af kaffekage. Ikke kage og kaffe og kaffedåsen og kage og kaffe eller noget. Det lugter bare af kaffe. Det skal hjem og finde ud af, om det er rigtigt, eller om det er bare noget, jeg bilder mig ind. Jeg er på vej hjem over. Jeg har samlet skolebørn op, og jeg har sat skolebørn af, ellers så det kan jeg ikke være der. Så det er bare sådan en god ting lige at sige, at så styr på det. Og så er jeg på vej hjem over, og så skal jeg egentlig godt bare hjem og se foran fanen, og det glæder jeg mig helt vildt nok meget til. Vi er oppe på 30 grader herinde i køretøjet, og det blæser helt vildt, så vi kan lige skrue lidt ned for den her. Ikke? Og så kan I bedre høre mig, så kan jeg svede noget mere. Woohoo, det er da bare glæder mig så meget til mig. Jeg glæder mig bare konstant til det der med at svede, fordi jeg er fæge, og de må svede. Og sådan en dag. Yeah. Der er ikke så meget at sige. Jeg er på vej hjem. Og det vil jeg så gøre. Fordi det er bare godt til. Skal jeg have noget at spise? I går, der spiste jeg ingenting. Jo, det gjorde jeg. Men jeg var faktisk på vej til at gå i seng uden. Og så tænkte jeg, hvordan skal jeg så få medicinen ned? Jeg vil gerne have sikker på, at medicinen ikke sidder. Fordi så slår du en vind eller en bøvs eller et eller andet. Og så får du lidt den der medicinsmag i munden. Fordi at det der pulver der, det føles som om kapslerne er gået i opløsning lige hernede. Det er ikke særlig fedt. Det er meget ufedt. Og fisketabletten, den kan også finde på at gøre det. Og så er der sådan, alt hvad du bøvser op, det smager bare af det der fiskeolie der. Og det er heller ikke særlig sexet. Godt og grundigt ned med det. Og hvordan gør man det? Det gør man ved at stoppe noget efter det. Så jeg gik ind og så spiste noget kold skål og kammerjunker. Og det var bare fedt. Det kunne jeg godt inhalere lige ned, I love you. Det kostede bare rigtig godt lige ned. Nej, det smagte bare rigtig smagt. Det smagte rigtig godt lige ned, I love you. Er du byfest i uge 4 eller 20, så ved det. Hvor er det henne, Maria? Det ved jeg ikke. Her. Der er byfest her. I den her underlige flække. Og folk opfører sig mærkeligt og kigger mærkeligt på hinanden. Og hvis du ikke kører ordentligt, så kigger de også på dig. For det altså. Men nu er det her mit arbejde, så jeg burde bare klaske nogen i ansigtet med en mega dildo. Gudush. Så fint. Det er så det fint. Det er så fint. Det er så fint. Det er fint. Det er fint. Tror du, det er Max, det der, mand? Det er en lille Sonder Max. Skal du have en Max? Pepsi Max. Det skal være en Max. Og Max, han drikker Max. Det er ikke så Max. Kæft, jeg er træt. Træt. Jeg sveder. Jeg har det varmt. Jeg synes bare, det er lidt træl, så. I kan alle sammen få en lige ansigt. Og hvad en? Det ved jeg sgu heller ikke. Det er et eller andet, der ikke smager godt i hvert fald. Det er en ting, der er helt 100. Jeg tror, at Guillaume godt nok naboen. Er kørt længere frem, end hvad han plejer. Det var sødt af naboen, og meget betænksomt af naboen. Uden at de ovenikøbet skal over og sige det til ham eller noget som helst. Det synes jeg, det er altså god naboskab, sådan noget der. Det kan jeg altså godt lide. Det kan jeg godt lide, sådan noget naboskab. Åh, jeg fik lige en ordentlig på sengadusen. Det var da så godt. Og det var ikke så heldigt. Det vil jeg gerne give ret i. Jeg har bare lov at sige tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi du har set med. Tusind tak, fordi du er fuldt med og følger med. Og hvis du ikke gør det, så tryk på tingene nede i bunden, som du får besked på alle andre steder. Abonner. Smid en kommentar, hvis du havde noget godt på hjertet. Som jeg sagde i dag, hvis du ikke har noget fornuftigt at sige, så lad være med at sige noget. Så smid en like i stedet for. Hvis du heller ikke har sådan et at smide, så er det nok ikke stedet for dig. Men så siger jeg tak, fordi du har set så langt her. Altså, respekt for det er en, der ikke synes om indholdet. Så bukker mig lige støvt her. Mit navn er Brian, og det her det er den danske brumbasse. Tusind tak, fordi at du kiggede ind, at du fulgte med, at du er her og gider at se det her pjat her. Hold dig munter. Hold den flyvende. Vi ses. Moin.